for at råde ind. Men Nikolaj, lad os gå videre. Okay. Vi kommer til sneglen. Du kommer sneglen. Kommer her. Rup, det er ligesom sneglen, som I kan se, ikke? Der kommer lyden ind af det ovale hul, som jeg snakkede om, som faktisk er tildækket af den der armbånd. Der kommer lyden ind. Helt ind. Rup, til midten her, hvor det så forsvinder ud igen den anden vej. Så nu kommer ind der og ud der. Eller trykket. Fordi det er bare tryk, der bevæger sig i en væske, som er herinde i øret. Eller inde i sneglen. Forstår I, hvad Nikolaj står og siger? Godt, godt, godt. Og den her snegl her, grunden til den er fantastisk, det er, at når trykket går ind her, så bliver de laveste frekvenser, altså bas, helt dyb bas, bliver optaget her, og forstået her af sneglen. Og lidt lysere frekvenser, måske her, og helt derop, så noget helt lys, det skal. Er I med så langt? Men nu er det jo sådan, Nikolaj, at vi kan ikke høre alle lyde. Vi hører lyde fra det, der hedder 20 Hz til 20.000 Hz. Så fra 20.000 Hz op efter, uanet. Vi kender de der hundefløjter. Det er bare jo frekvenser, som er langt lysere, som vi ikke kan høre. Jeg synes, vi skal lige forklare, hvad en hertz er. Ja, en hertz. Vil du lige forklare, hvad en hertz er? Ej, du forklarer nu lige, hvad en hertz er. Jeg synes, du skal forklare. Men jeg er pisse tørstig, så jeg tror lige, at jeg tager noget vand, hvis du... Jamen, jeg kan jo ikke tegne, Nicolai. Kom herover. Så har du 1000 her. Det her, det er en bølge, mine damer og herrer. Det her kan vi godt sige 1 hertz. Det er 1 svingning. Det er 1 svingning. Jo kortere eller jo flere der bliver her, jo højere bliver svingningen. Det er lidt nørdet og lidt svært at forklare i virkeligheden. Men I skal bare vide, at vi kan ikke høre særlig mange frekvenser. Altså. Nu er øret også udstyret sådan så, at lige omkring 1000 hertz, det er der, hvor vi snakker. Det er der, min stemme er. Og nogle kvinder har nogen, der ligger en del højere. Måske 2000. Men det er der, vores ører hører aller bedst. Og så vil jeg godt sige en vigtig ting her. Fordi øret er jo noget, vi alle sammen bruger på sådan en festival her. Rigtig meget. Og jeg vil gerne have, at I tænker rigtig meget over, at I passer på jeres ører. Fordi at det her, det kan ende galt. Det er meget, meget høj musik, I hører derude. Så jeg håber alle sammen, I beskytter jeres ører, og I tænker over, at I ikke står og hører for høj musik. For det, der sker med et øre, det er, at hvis det får for høj musik i for lang tid, så er det begyndt at få tinnitus. Og det er ikke rart, fordi det er der ikke nogen way back fra. Når du først har fået det, så er der ikke noget tilbage. Det er en helt anden ting. Vi er her som sagt 4 dage, og vi kommer til at fortælle om forskellige ting. I dag er som sagt øres opbygning. Vi har også taget en lille 3D med af øret, hvor I kan kigge. Og giv det lige en klap. Godt bilde. Nej, ikke sparet på ting det her. Nå, og den kan skille.